smager utroligt godt til det. Sindssygt godt. Nu løber op til Morten, så får du helt sikkert noget. Plejer han. Det er bare sådan. Teddy? Det. Det er mad. Prøv at køre den op og ned. Se, og se Teddy. Dans. Skal det så være spillet død? Det var ikke specielt død. Fandt Dans, Teddy, dans. Dans. Nej, ikke sådan. Dans. Okay. Dans. Ej, hvorfor kan jeg ikke få den til at danse? Dans. Fuck dig, hvis. Jeg har også prøvet utrolig mange gange. Jeg kan bare ikke blive væk. Hvad til? Nå, hvor du så. Må du ikke få en is? Nå. That's steady. Kom nu, please. Dans. Gå bare helt over. Ja, noget sødt. Dæk. Dæk. Op. Sød. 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 Okay. Der var ingen is, så ja, så kigger jeg sikkert. Okay. Kan du få mig til at danse, han ligger dernede? Dans. Ej, du skulle danse. Ja. Lige præcis. Ja. Udfind Morten. Udfind Morten. Hvor Morten han? Så kigger han bare på mig, som om jeg er dum. Fanden sokker du ham? Jeg forstår godt, hvad Mads siger, men hvad fanden er du? Dans. Du er selv så god. Du er så god til det. Dans. Giv ham bare en sød. Teddy vil gerne is. Teddy vil gerne is. Du ligner faktisk lidt en tøs. Ved du godt det, Teddy? Der er ikke ret meget mere over dig. Så lige sige, at vi skal danse. Dans. Nej. Dans. Du skulle danse. Dans. Tang. Se. Tang. Ja, det er min. Hvad var det?
spises til. Ja, sådan. Smag. Yay! Til.